Hej. Nu skal vi lave et frugtfad til jer. Et frugtfad, hvor vi prøver sådan at vise, hvordan I sådan kan lave de her frugter på en lidt sjov måde, hvis I engang skulle få gæster og familie kommer på besøg. Hvad siger du til jer? Lad os prøve at skære lidt. Meloner. Vi kan starte med meloner i hvert fald. Yes. Nu starter med at lægge et snit i melonen her. Hvor ser du her eller hvad? Ned sådan her. Lige ned. Sådan. Trækker vi kniven stille over lyd igen. Lægger vi den der vandret her. Lægger lige sådan den her, så er det lidt nemmere at få den ind, hvis vi lige bukker den rundt. Så kan vi stikke kniven ind, så kører den ind på tværs. Vi kan også gøre det for, hvis det skal være nemmere, og så i starten lige skære den bund af her. Så er det nok lidt nemmere at styre, så den ligger sådan helt fast. På tværs af den anden båd her, så lægger vi det snit nøjagtigt med ind til. Det vi skal, for det vi prøver at lave nu her, er faktisk en frugtkurv. Så det næste snit vi laver, det lægger vi i vandret, hvor vi igen laver det her lille snit ind, så kniven ligesom har noget at glide i. Og så kan vi ellers bare på. Så har vi sådan to nu. Du kan godt se, nu ligner det sådan en lille hank på en lille kurv. Ja. Og så stiller vi en kniv igennem her. Og laver sådan en lille hank. Skær rundt. Lige så stille og roligt, så vi ikke skærer os. Og væk med den anden hånd. Hele vejen ned. I begge ender. Og så laver vi en lille vandret igen her. Sådan. Og så har vi sådan en lille håndtag. Så skal vi have, næste vi skal have, det er, vi skal have en ske. Så tager vi fat i de her patientjern, hedder det. Det man gør ved sådan en patientjern her, det er, at vi gerne vil fat i nogle kugler, så vi tager det ned. Så trykker vi ned i den, drejer rundt. Og så får vi sådan en helt lille fin kugle herude. Og nu skal vi egentlig bare have lavet så mange af som muligt, så vi kan bruge det alle det kød, der ligger i melonen. Det er vigtigt, når man laver de her kugler, at man sådan nærmest holder pres på den, så man sådan lige trykker med, for så, bliver det, så kommer de ikke rigtig til at blive sådan kugleformet. Man kan også, hvis det er sådan, man vil være sådan lidt mere lidt sjovere ved det, så kan man også tage dem i forskellige størrelser, dem her. Altid starte med de store kugler først, og så lægge de mindre i bagefter. Det giver sådan en meget bedre effekt på sit færdige resultat. Hvad synes du, vi skal have i de her, udover melonjakke? Jeg tænker lidt, har vi ikke nogen hempe? Jo, det tror jeg, vi har. Måske også nogle jordbær også. Måske det kunne være meget godt. Bærene, som vi har fået her, De er altså skyllet og klargjort, så hvis du skal egentlig bare have lagt op i. Vil du ikke gøre det? Jo, hvad skal vi tage først? Jamen, hvis vi blander dem lidt, synes jeg. Kunne det ikke være meget sjovt? Jo. Så gør man det, at man lægger et snit. Man holder ved melonen sådan godt fast i mine fingre her. Så lægger man et snit her. Så skærer man stille og roligt ind. Så presser man mere og mere hernede i enden med fingrene. Så man rykker bare kniven stille og roligt. Når man sådan hernede, så man ikke skærer sig, tager man lige ved herop. Så. Så vi gør det, at vi deler den på midten. Og så lige i fire sådan her. Så har vi sådan fire stykker. Så kan vi lægge dem her derovre. Lave sådan et levende fad. Meget moderne. Mangler der ikke noget? Jo, vi skal have mere frugt på. Så er det ikke så festligt, hva'? Nej. Vil du ikke prøve at se, om vi kan hente nogle kiwier? Så synes jeg, vi skal starte med at skære enderne af her. De er ikke så dejlige. Nej. Så kunne det være lidt sjovt, hvis jeg skar nogle takker i dem, fik det til at se lidt frisk ud. Ja. Nu ligger et snit ned sådan her. Laver sådan et skrot. Så drejer vi kniven. Og lægger et skrot snit igen. Og det gør vi faktisk bare hele vejen rundt. Men så skår den igennem. Så kan man lige trykke den her. Så får man de her fine små ringe. Bare meget vigtigt, når man laver sådan noget her, at man ikke stikker sig i fingrene. Men måske lige får fingrene sådan trukket lidt væk. Og ikke, så man ikke står og stikker sådan noget i dem. Jeg synes måske, vi skal have nogle vindruer i den her kur også. Kunne det ikke være meget sjovt? Jo. Så vi sådan får den til at se sådan lidt levende ud. Sådan en god mod en pære her. Det er så godt ud, det her. Det hjælper du på det. Nu starter sådan med sådan en pære her, ikke? Så deler den lige ned i midten. Så skal vi lige den her af. Enden af. Sådan. Vil du tage sådan en patientjern igen, Jacob? Ja. Så kan man jo gøre det, når vi har den sådan her, ikke? Så kan vi skære sådan nogle helt fine skiver. Så bare lader toppen sidde, så siger sådan cirka en finger spredt på. Ja. Så skærer ned, sætter spidsen i, og så bare trykker ned. Sådan. Sådan. Bare sørge for, at der er cirka i samme afstand hver gang. Og så holde fingrene sådan lidt bukket, så man ikke stikker sig selv. Ja. Så kan vi trykke den lidt sådan her. Så har vi sådan en lille sød pærevifte. Så vi skærer de her appelsiner, filerne her, så synes jeg, vi skal skrælle den først. Det gør man ved, at man skal toppen og bunden af dem. Ja. Så skærer man stille og roligt her. Med rundt. Helt så man kan se det gule. Lige skærer det hvide af. Så det eneste, vi rigtig gerne vil have, det er de filer her. Så man kan sådan se de her strenge her i appelsinen. Så kan vi skære ned ved siden af dem i begge ender. Og så kommer der sådan en lille fin appelsinfilet herude.
Ja, det ser jeg rigtig fint. Det lyder meget pænt. Men så er vi jo egentlig ved at være færdige for nu. Det var vores lille fest, tror jeg. Ja, så kan vi godt have gæster.